Arbejder du i skønhedsbranchen, så skal vi i dag tale om red flag kunder. Red flag kunder, det er kunder, som ikke respekterer din tid. Kunder, som altid kommer 5-10 minutter for sent. Pisseirriterende, fordi vi har en tidsplan, der skal overholdes, og det kan gå ud over næste kunde, hvilket det absolut ikke må, så det går altid ud over dig. Kunden, der altid mangler en tid akut, og ligesom forventer, at du kan presse kunden ind. En red flag kunde vedligeholder heller ikke sin behandling. Det er også en kunde, der næsten altid klager over sit resultat, og giver udtryk for, at hun egentlig ikke er helt tilfreds, men hun bliver ved med at komme. Kunder, som kun tænker over, hvad prisen er, og ligesom ikke tager højde for det arbejde, der bliver udført. Det skal bare være så billigt som muligt. Springer fra behandler til behandler. Jeg gider ikke at opfylde på andres arbejde, og det ved jeg, andre heller ikke er vanvittigt glade for. Så det er meget frustrerende som behandler at få en kunde, som har været ved en anden behandler i mellemtiden, fordi hun måske akut skulle have haft en tid, du ikke har kunne tilbyde hende. Kunder, som skriver til dig om natten. Stop, bare stop. Jeg skriver heller ikke til dig om natten. Værn om din energi som behandler, og husk endelig at sige fra over for red flag kunder. Vi skal selvfølgelig også tale om red flag vippeteknikker, fordi det er ikke kun kunderne, der kan være lidt irriterende. Det kan vippeteknikker altså også godt være. Det taler vi om næste gang.